Så er vi i gang. Hey YouTube. Hey YouTube. I dag så ved jeg ikke lige, hvad vi skal lave. Skal vi prøve at se, hvad... nu lægger jeg lidt. Undskyld for lag. Og jeg skal lige se, hvad vi laver her. Jeg skal bare lige jeg er lige ved at lave, hvor der skal stå TV'et. Okay. Men jeg bygger også lige noget her. Ja, det er Jeg bygger YouTube. Jeg bygger lige et kæmpe Hollywood-skilt. Jo. Det er helt fint. Skal det være lavet af glowstone? Det er lige med. Jeg laver det bare af glowstone, så man kan se det. Nå, men hvis der kommer lidt lag i min video, så kan jeg desværre ikke lige gøre for det lige her nu. Fuck, det er grimt det der. Hvis I gerne vil på den her server, så er den super awesome mange server, og når du er kommet ind, så kan du lige prøve at kontakte en af enten Så mig står der bare det her. Sorry. Ja, det der, det skal I skrive. Uden punktum. Tak. Undskyld, hvis jeg bygger lidt grimt, det er... Prøv at komme over og se. Jeg kan ikke lige finde ud af at lave job. Det kan jeg godt se herovre fra. Ja. Men det er pænt lavet der Hollywood. Ja. Men YouTube join vores server. I kan dræbe monster, så kan I få penge, og så kan I lige komme til spawn og se, hvad I kan få. Men ellers er det jo bare en byggeserver. Det kan godt være, at de bare tænker, nå, den er bare ikke hostet fra et sted, så den er bare mega dårlig. Den er faktisk ret god. Også selvom den ikke er hostet på et rigtigt sted. Det kan være, Ja. altså hvis Jeg tipper dig lige herhen. Nej, jeg er lige i gang. Men det kan være, at vi, hvis det er, så jeg begynder at tjene penge på YouTube på et tidspunkt. Yes. Så det kan være, at der kommer en... På den kvarter, vi skal være nu på far. Det der, det er alt for penge til mig. Hvis I lige hører noget der, så... Du ser ret bøs ud. Kom her. Nu begynder alle bare at lukke 2 sek. Så gik han. Så er tilbage i YouTube. Det var bare fordi, der var nogen, der ringede, som jeg ikke gider Skype. Men har du slukket for YouTube? Nej. Det er da klar. Stop nu. Hvorfor? Nå, vi ses YouTube.